Millioner af amerikanere valfarter i disse minutter til valgsteder over hele USA. It was definitely worth the hour. I was like, even if I have to stand in line for a couple hours, I think that we're going to decide this election. For hver stemme tæller i et præsidentvalg, der bliver kaldt et af de mest afgørende i staternes historie. God aften og velkommen til en TV-avis, som i høj grad skal handle om de her to mænd bag ved mig. Og hvem er dem, der skal bo i Det Hvide Hus i Washington de næste 4 år? For nu er det længe ventede valg i USA i fuld gang. Her ser vi direkte billeder fra et valgsted i Arlington, Virginia, hvor vælgerne i snart en halv dag har kunne afgive deres stemme. Skal den gå til den siddende præsident Barack Obama eller til udfordreren Mitt Romney? Og med os fra de to kandidaters hjembyer, der har vi nu jer, Steffen Gram, med os fra Obamas Chicago, og Steffen Kratz med os fra Romneys Boston. Og Steffen Gram, vi ser billeder her af Obama, som besøger sit lokale valgkontor. Senere i dag, der skal han ud og spille basketball. Er det fordi, han tror, at sejren den er ved at være hjemme? Altså, hvis sejren er hjemme, så bliver det her, han skal tale i aften, og så bliver det selvfølgelig fest. Men de kan håbe på, at sejren er hjemme. Nej, det årsagen til, at Obama gør, som han gør, det er nærmest, hvad de kalder en tradition. Den sidste dag, hvor vælgerne stemmer, der går de ikke på valgkamp. Han spiller basketball, han er ude at besøge, som du sagde, dem, der er stadig kæmper for ham. Og så hans rådgiver, de tager deres baseball caps på fra sidste valg for 4 år siden. Det er altså en slags overtro, og overtro, det skal man ikke kimse af. Det har de altså, så de tager ikke på valgkamp i dag, selvom Mitt Romney gør det. Og apropos Mitt Romney, så Steffen Kratz, så har vi billeder af Romney, da han for godt 3 timer siden afgav sin stemme. Men ellers så har han jo brugt dagen i dag på at holde valgmøder, på at føre kampagne lige til det sidste. Hvorfor er det, han har gjort det? Jamen, det kan også være, der simpelthen er en lille smule overtro i det, for George W. Bush, han gjorde det samme i 2004, da han blev genvalgt. Han førte valgkamp helt til det sidste, også på den dag, hvor amerikanerne stemte. Og det er jo altså det, Romney har valgt at gøre i dag. Jeg tror også, det har noget at gøre med, at han vil gerne i tv, han vil gerne vise sig sammen med optimistiske tilhængere. Han vil gerne vise, at der er tro på, at han kan vinde. At den entusiasme, der har gjort, at han rent faktisk i dag er kommet så langt, at han står helt lige med Obama i de landsdækkende meningsmålinger, betyder, at alle hans vælgere, de skal ud af husene og ned til valgstederne for at stemme, for at give ham sejren i dag. Og så skal vi en tur tilbage til Chicago, til Obamas højborg, for her var vælgerne på gaden fra den tidlige morgenstund. Klokken 7 her til morgen. Vælgerne står allerede i kø uden for stemmestedet i Old St. Mary's katolske kirke på Michigan Avenue i Chicago. En lang, dyr, hård og personlig valgkamp er slut. Are you happy it's over? Oh, ecstatic. I dag er det vælgernes dag, hvis de vel at mærke er registreret eller kan finde det rigtige stemmested. I have to find my polling place. I voted here for the last 8 years and now it's not my polling place, so. Efter folketællingen i 2010 blev valgdistrikter landet over lagt om, og det er ikke problemfrit. You're not on our registered in this precinct list. Og de, der stemmer, har en stemmeseddel så lang som en dansk smørbrødseddel. Ind bag skærmen, og så stemmer de på alt fra præsidentkandidaterne til lokale embedsmænd. Jeg må ikke tale med dem inde i lokalet, men udenfor lægger de ikke skjul på, hvem de stemmer på her i Obamas højborg. Selvom de erkender, det ikke er helt som i 2008. I think Obama's gonna win. It's gonna be close, but I think he's got a lot more paths to win, so I think he's gonna win. How do you compare this election to the one in 2008? I think that this is a lot more negative. It's a lot more negative an election. So the 2008, I think everybody felt inspired. I think this is more about not having the other person win. I voted for Obama, but I feel we're on a path forward, and that's where I want to keep going. So, where do you see the U.S. go? Hopefully they'll start to cross party lines. It seems very divided right now, but hopefully we'll see. I think it'll be a big difference depending on if it's a Republican or a Democrat. Og Steffen Gram, vi har jo hørt meget om, at det er meget afgørende for udfaldet af det her valg. Hvor mange der rent faktisk tropper op i dag og stemmer. Ved vi noget om, hvordan valgdeltagelsen den tegner til at blive? Altså det vi hører, det er, at der er rigtig mange, der allerede er kommet. I Virginia er køerne endeløse, det er de også i Florida. I New York, der blev ramt af Sandy, er der også mange af vælgere, der allerede er ude. Her i Chicago, I kunne se på reportagen, der var folk allerede ude, allerede det var før klokken den var 7.
Men det er klart, at det, det handler om, det er også, kommer det til at gå godt, og I kan se, der er også forvirring. Det er der altid ved amerikanske valg, det man skal holde øje med. Hvad sker der i Ohio? Hvad sker der i Florida? Hvis der bliver ballade med de resultater, så kan det altså trække ud. Og Steffen Kratz, apropos de her stater, altså valget bliver jo afgjort i en håndfuld svingstater, som kan enten gå i den ene eller den anden retning. Er vi klogere på, hvordan det går i de stater indtil videre? Ja, vi er jo så kloge, som meningsmålingerne kan gøre os. Og hvis man kigger på meningsmålingerne for Ohio, for eksempel, som er den stat, alle folk kigger på, det er der, valget kan afgøres, så har de ændret sig til Obamas fordel i de 10 dage, hvor jeg har fulgt Romneys kampagne rundt i Ohio. Han har været der utallige gange til valgmøder, ligesom Obama også har det. Og der er det altså gået sådan, at Obama nu fører med et par procent i Ohio. Han fører også lidt i Virginia, som er en anden vigtig svingstat, med 1% der. Men begge steder er hans føring så lille, at den er inden for den fejlmargen, som der altid er i meningsmålinger. Så mens amerikanerne stemmer, må vi stadigvæk sige, at der er fuldstændig dødt løb mellem kandidaterne set på nationale målinger. Begge to kan gå hen og vinde i dag. Og dødt løb gør jo valget ekstra spændende, også for finansmarkederne, som jo følger valget tæt. Bo Bejstrup Christensen, du er chefstrateg i Danske Bank. Du er med os nu fra New York. Hvad forventer du egentlig, der vil ske for eksempel med aktiemarkederne, hvis Obama han får 4 år mere som præsident? Vi mener, at hvis Obama får 4 år mere, så kommer aktiekurserne til at falde, og faktisk også olieprisen, blandt andet fordi Obama han bliver betragtet som mindre erhvervsvenlig. Og hvis Obama er mindre erhvervsvenlig, er Romney så det modsatte? Altså kommer der jubel, hvis han vinder på markederne? Vi mener ikke, der lige kommer lige frem jubel, men vi mener faktisk, det vil være med til at løfte aktiemarkederne primært. Men når vi så kigger fremad, så bliver det afgørende, hvor økonomien går hen, og specifikt, hvordan vi adresserer blandt andet det store offentlige underskud. Og der kommer valget til både repræsentanterne og senatet til at være lige så vigtigt som udfaldet af præsidentvalget. Tak skal du have, fordi du var med os. Og du kan følge med i valget her på DR helt frem til afgørelsen i morgen. På DR1, der kan du fra klokken 21 og frem til klokken 1 i nat følge valgdagen sammen med Kim Bildsøe Lassen og Ask Rostrup, som sender direkte fra Washington. Og Kim og Ask, hvad serverer I egentlig for os på de 4 timer, I har? Jamen, vi sender her fra hvor foran Det Hvide Hus, så man kan måske høre, der er musik, der er nogen, der er gået lidt i gang med at fejre valgdagen. Det er i parken her foran Det Hvide Hus. Men altså, vi kommer til at være tæt på hele valghandlingen på det her valg, som altså er så vigtigt for både os og så for amerikanerne naturligvis. Man næsten fysisk mærke, hvordan hele verdens øjne hviler på USA i de her timer. Vi står altså her i Washington. Vi har gode kolleger rundt om i landet, ja faktisk i hele verden, til at følge duellen mellem Obama og Romney aften, natten, morgenen igen. Så sørg for at kigge med. Det er fra kl. 21 og helt frem til i morgen tidlig, så kig med her på DR1. Og når Kim og jeg så takker af fra USA, så kan du resten af natten følge valget live her hos os sammen med en amerikansk tv-station. Og når klokken er 6 i morgen tidlig, så begynder valgresultaterne at tikke ind. Dem kan du følge her på Danmarks Radio sammen med Claus Bundgaard Poulsen og Morten Snell. Og du kan blive endnu klogere på det amerikanske valg, også på vores hjemmeside på temasiden om valget. Der er der artikler om de to kandidater, om deres politik og om det amerikanske valgsystem. Fra midnat, der kan du se valgresultaterne på det her kort, i takt med altså, at de tikker ind. Du kan teste din viden om staterne. Er du for eksempel helt sikker på, hvor svingstater som Ohio og Virginia de ligger henne? Og på livebloggen, der kan du blive løbende holdt opdateret af vores reportere, både dem, der er her i Danmark og dem, der er i USA. Det er alt sammen på DR.